Den danske forfatter Martinus. Han blev født i 1890, han blev 90 år gammel og døde i 1981. Da han var 30 år gammel, fik han en stor bevidsthedsudvidelse, der gav ham nye sanser. Han fik nye kosmiske sanseevner. Han kunne opleve en åndelig virkelighed bag ved den fysiske virkelighed. Og det satte ham i stand til at skrive sit store værk, som betegnes som Martinus åndsvidenskab. Den betegnes også Martinus kosmologi. Han har også selv kaldt hele sit værk for det evige verdensbillede. Og i de sidste 10 år af sit liv kom han ind på, at han også gerne ville kalde hele sit værk for det tredje testamente. Hans hovedværk, det er Livets Bog. Det er 7 tykke bind på i alt 3.000 sider. Men derudover har han så også lavet et andet værk, som også henregnes til hovedværket. Det er Det Evige Verdensbillede. Og han havde planlagt det i 6 bind. Og der ville han så vise alle sine symboler. Udover at Martinus har skrevet knap 10.000 sider, så har han også tegnet 100 symboler. Og når man skal lære geografi, så er det jo godt at have landkort, som kan forklare de forskellige lande og forklare geografien. På samme måde har Martinus også lavet en slags landkort over de åndelige realiteter, men det er ikke realistiske gengivelser. Ser vi et billede af Afrika på satellit, så svarer det jo også til den måde, det ser ud i den fysiske virkelighed, men Martinus' det er altså symboler. Og der er udgivet 44 symboler med Martinus' egne skriftlige forklaringer, og de er blevet publiceret i 4 bind. Det Evige Verdensbillede, bog 1, 2, 3, 4, og de udkom i årene 1963, 1964, 1968, og kort til efter Martinus' bortgang i 1992, der udkom den fjerde symbolbog. Men nu har man så i 2012 udgivet en femte symbolbog, hvor Martinus ikke har lavet skriftlige forklaringer til symbolerne, men Martinus har indtalt forklaringer på bånd, og det er så disse båndforklaringer, der ligger til grund for de kommende symboler. Og det blev udgivet i april-maj 2012, i øvrigt både på dansk og på svensk samtidigt. Og i denne symbolbog er der altså 33 symboler, og det er altså fra symbol nummer 45 til og med symbol nummer 77. Og hele bogen har et fælles tema, og det er sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Martinus viser altså de dybeste, de principielle årsager til al sygdom, og viser jo så også principperne for, hvordan man skal blive rask. Så det er jo meget interessant og meget nærværende for mange mennesker. Vi skal nu se et symbol nummer 58, som hedder atomforgiftning. Og selve grundtegningen har vi jo set tidligere. Og det vi har her for os, det er i virkeligheden et følelsesunivers. Eller et følelsesatom, hvor vi har atomkernen oppe i det ene hjørne, og så har vi 2 elektroner i forgrunden. Man kan også sige, at vi har en sol deroppe i hjørnet, og så har vi 2 planeter. Se, det hele, det skulle gerne være gult. Men nu ser vi ligesom, at der er kommet nogle orangefarvede skygger ind i billedet. Og det vil så altså sige, at følelsesområdet er blevet forgiftet med en fremmed energi. Der er altså en tyngd energi, som er trængt ind i følelsesområdet, som ikke skulle være der. Og det kan netop være på grund af vrede, raseri, hissighed, at man er kolerisk og arg, at der er trængt for noget tyngd energi ind i lungeområdet. Og det kan faktisk forårsage lungebetændelse, lungesygdomme, og på sigt kan det også være med til at svække hjertet, så man altså får hjertesygdomme. Man kan også sige, at hvis et barn bliver født med en hjertesygdom, så er det fordi, at det har været for kolerisk og vred i tidligere liv, og så har det svækket sit hjerte i tidligere liv. Så ganske enkelt, hvis et barn bliver født med en sygdom, så skyldes det en livsstilsfejl, en livsstilssynd i tidligere liv. Men Martinus taler altså så i det her symbol om, at det er altså kun sådan en mildere forgiftning, det er altså en mildere form for sygdom, eller det er måske ligesom en sygdom, der er i anmarch. Martinus taler også om, at enhver sygdom har 2 stadier. Han taler om årsagsstadiet og virkningsstadiet. Og det vil så sige, hvis et menneske har gået og været vred i et stykke tid, ikke sandt, så er det det, der er årsagen til det. Men en skønne dag får det måske altså en lidelse ved hjertet. Og så har vi så virkningen. Så det er symptomstadiet. Nogle gange ser jeg årsagsstadiet og symptomstadiet. Martinus bruger også tit et billede med nervøsitet. Så kan man gå og være nervøs i nogle år, inden man får en mavesygdom.
Men altså overdreven nervøsitet eller overdreven vrede, det er årsagen. Og så går der måske et par år, så får man symptomer, så begynder det at gå ondt. Så er det faktisk for sent, for så er man blevet syg. Men det er jo alligevel en stor velsignelse, at man har sygdommen. Martinus bruger udtrykket, at det er et gelænder, der beskytter en mod at falde i afgrunden. Så har man allerede en advarsel og kan så begynde at tænke på at holde op med at gøre det, der fremkalder sygdommen. I stedet siger Martinus jo lidt morsomt næsten, hvis man nu træder fejl, og det ikke gav nogen ubehagelige virkninger, så vil man jo fortsætte med at træde fejl. Man vil jo aldrig holde op med at træde fejl, hvis det ikke gav nogen ubehagelige virkninger. Så derfor er sygdommen jo i virkeligheden en velsignelse, fordi når man gør noget, der er forkert, så kommer nogle ubehagelige virkninger. Og det er jo netop garantien for, at man vil holde op med det, selvom det så kan tage en vis tid. Så det er jo også et interessant synspunkt, at vi har et årsagsstadium til enhver sygdom, hvor vi ikke mærker det. Men når virkningen og sygdommen kommer, så er det jo lidt for sent. Men det er en hjælp til at komme ud af det. Så fortsætter vi med et lidt værre tilfælde. Vi skal over til symbol nummer 59, der handler om tyngdeenergiens indbrud i følelsesområdet. Ligesom på det foregående symbol har vi altså et følelsesområde, men nu er der altså tale om noget meget alvorligt. Nu er det ikke bare sådan en forgiftning af følelsesområdet. Nu er det altså virkelig et massivt indbrud, et massivt invasion af tyngdeenergi i følelsesområdet. Og så er der altså tale om sygdomme i lungesystemet, i blodsystemet og ved hjertet. Og som sagt altså, hvis man er vred, hissig og arg, så vil tyngdenergien, som er så rigeligt repræsenteret, trænge ud af sit eget område, følelsesområde, og trænge ind i naboområdet. Og tyngdenergien kan jo principielt trænge ind i alle andre organområder. Og Martinus har ikke konsekvent, eller systematisk vil jeg sige, behandlet alle tilfælde. Man kan jo sige, at tyngdenergien kan gå ind i 5 forkerte grundenergiområder. Instinktenergien kan gå ind i 5 forkerte grundenergiområder. Hver af de 6 energier kan gå ind i 5 forkerte områder. Det vil sige, at der er egentlig 30 kombinationsmuligheder. Her ser vi en af kombinationsmulighederne. Her ser vi, hvordan tyngden går ind i følelsesområdet. Og her i denne symbolbog har Martinus lavet 6 af de 30 kombinationer. Så han viser ikke alle kombinationer og alle detaljer, men han siger, han gennemgår de store hovedprincipper, så man altså ligesom kan forstå de generelle retningslinjer for det. Og dette symbol viser altså kort og godt lunge- og hjertesygdomme, som er forårsaget af, at man er for vred og for hissig og for arg. Og dette indbrud, vi ser jo her ved randen af indbruddet, er der en lang række flammer. Og vi ser jo så også her, hvordan tyngdepartikler kolliderer med følelsespartikler. Og det er jo lige så grimt, som når det er planeter, der kolliderer, eller meteorer, der hamrer ind i jorden, at så giver det nogle verdens brande. Så nede i mikrokosmos er det meget dramatisk. Altså, man bliver måske bare lidt vred eller lidt irriteret, men hvis vi kunne se det nede i mikrokosmos, så ville vi se, at vi skabte simpelthen verdenskrige og verdenskatastrofer ned. Det er en lille ting for os i mellemkosmos, men det er jo altså en stor ting for væsener nede i mikroverdenen. Et sted har Martinus også nævnt, det er blandt for øvrigt i bogen, den ideelle føde, at jordklodvæsen også kan blive lidt vred og irriteret. Det blev den under 1. verdenskrig, og selvfølgelig også under de kommende verdenskrige. Men det føles jo ikke så dramatisk for jordkloden, men for os mennesker, hvor det, jeg ved ikke, var det 15 millioner mennesker, eller 20-25 millioner mennesker, der blev dræbt i 1. verdenskrig, og 50 millioner mennesker, der blev dræbt i 2. verdenskrig. I vores mellemkosmos, der er det jo en kæmpe katastrofe, men for jordkloden opleves det måske bare som lidt irritation. Og sådan må vi jo så også tænke på, at det går ikke stille for sig, når vi bliver vrede og irriteret, så føler vi ikke det ret meget, men det er en kæmpe katastrofe nede i mikroverdenen. Og Martinus siger i øvrigt også, at med sin vrede og irritation, så kan man jo ødelægge andre mennesker, når man overfalder og bliver vred. Men han har jo den pointe, at når tyngdenergien går fra vores jeg ud til de andre, så skal tyngdenergien jo igennem min egen organisme. Tyngdenergien skal igennem min egen bevidsthed, før den når de andre. Så det vil faktisk sige, at jeg ødelægger min egen organisme, inden jeg ødelægger de andre med min vrede. Det er også en meget interessant ting, at det er ikke helt gratis at være vred og irriteret på de andre. Man ødelægger også sig selv ved den samme lejlighed. Nu skal vi så se på symbol nummer 60. Og det er følelsesenergiens indbrud i tyngdeområdet. Det er så at sige lige det omvendte af det, vi så før. Nu har vi altså et tyngdeområde, og det skulle gerne være fuldstændig
orangefarvet, så vil der være sundhed i fordøjelsesområdet. Men nu er der altså en gul energi, som er brudt ind, og vi ser i randområdet, der hvor de to energier støder sammen, at der er store flammer. Det er verdenskatastrofer. Og det er jo så ikke almindelige kloder, det er ikke engang almindelige elektroner. Det er langt nede i supermikrokosmos, hvor der er små partikler, som trænger ind i et forkert område, og det skaber altså katastrofe, man kan sige altså. Det er jo et sundhedstegn for vores solsystem, at planeterne bliver holdt i ganske bestemte baner, og de ikke kolliderer med hinanden. Og sådan er det så altså også ved os, at det er et sundhedstegn, når mikropartiklerne ikke kolliderer. Men her ser vi et eksempel på et indbrud af følelsesenergi i tyngde områder. Der kommer en masse kollisioner og en masse verdensbrænde. Og her bliver der altså skabt en sygdom i fordøjelsesområdet. Og Martinus bruger tit et eksempel i sine foredrag. Han siger, hvis nu en mand bliver forfremmet og får en stor stilling, og så bliver han nervøs og stresset, fordi han måske ikke kan klare denne stilling, så bliver han måske efter et par år i denne stilling, så får han mavekatarr og mavesår og bliver syg og får fordøjelsesbesværligheder. Men sygdommen begyndte faktisk allerede det øjeblik, da han blev forfremmet og var nervøs over, at han ikke kunne klare det. Så begyndte sygdommen, og det er jo så, som jeg omtalte før, årsagsstadiet. Og så kommer jo så senere symptomstadiet. Så på en eller anden måde, så har man altså ikke styr på sit følelsesliv. Man er nervøs, man er stresset, eller i alle fald, så skal jo enhver af de seks grundenergier blive brugt på, i den rigtige mængde og have den rigtige kontrol. Og her ser vi så altså, hvordan sygdommen kan blive fremkaldt af, at man ikke har styr på sit følelsesliv. Nervøsitet og stress. Vi skal nu se på symbol nummer 61, følelsesenergiens indbrud i instinktområdet. Grundlæggende så skulle hele det her instinktunivers jo være fuldstændig rødt. Men nu ser vi altså, at der er en gul energi, som er brudt ind, den er trængt ind i instinktområdet. Og det skyldes altså på en eller anden måde, at man ikke har kontrol på sit følelsesliv. Jeg kan ikke detaljere det ud, men altså det kan være, at man er stresset, at man er nervøs, eller man har for intense følelser, hvor det skulle være reguleret lidt anderledes. Og den røde farve, det står jo for hud- og muskulaturområdet. Og Martinus giver ikke ret mange detaljer i symbolforklaringen, men han siger altså, at det kan så være årsag til sygdomme i hud og muskulatur. Og han nævner så også, at det kan også have nogen effekt med hensyn til gigt. Og det kan man jo måske sige, at man synes, at jamen det er jo, man får jo gigt af noget, der er koldt. Jo, men altså, det er jo nogle gange, man har nogle svage punkter, og det vil så sige, altså rent bevidsthedsmæssigt har man skabt et svagt punkt, og så, når man så kommer ud i kulden, så får man gigt, men altså dybest set, så har det alligevel en bevidsthedsmæssig årsag, at der er trængt følelse ind i instinktområdet. Symbol nummer 62 handler om intuitionens indtrængen i følelsesområdet. Nu har vi jo haft nogle symboler, hvor det jo ligesom har været eksplosionsenergien, der har været skurken, så tror man jo ligesom, at intuitionsenergien er skurk i enhver sygdom. Men at man kan sige, at enhver forkert grundenergiblanding, det kan være årsag til en sygdom. Og her ser vi jo så, at intuitionsenergien, den guddommelige ånd, er trængt ind i følelsesområdet. Det vil altså sige, at intuitionsenergien kan altså også overdoseres og trænge ind i følelsesområdet. Og vi ser også her, hvor følelsesenergien bryder ind i følelsesområdet, at der er også flammer, der står ud, ikke sandt? Det kan eventuelt give visse sygdomme i hjerte- og lungeområdet, men, som Martinus har sagt på, det kan også give en slags forvirring i følelseslivet, så det behøver ikke, man kan jo også have sindssygdomme, så det kan også godt give en slags forvirring i følelseslivet. Og Martinus har jo også talt om mennesker, som har fået falske kosmiske glimt, mennesker, som er religiøse fantaster og sektledere, som altså har fået nogle lidt forkvaklede åndelige oplevelser, kan også godt komme ud i en slags sjælelig forvirring, og de kan så tro, at de er en stor frelser, en stor messias, og de har en stor mission. Vi har også set nogle af de der selvmordssekter, hvordan sådanne religiøse fantaster har kunnet. Men der findes også flere eksempler på store medier og psykiske personer, som faktisk har fået hjertelidelser og hjertesmerter. Det kan jo også være netop her, vi ser intuitionsenergien, der trænger ind i følelsesområdet. Martinus har skrevet om det i livets bog, og det har han skrevet om fra stykke 2000 til 2010. Det er nemmere at huske med årstallene her, fra 2000 til 2010.
Og der skriver Martinus blandt andet også, at man kan have en overdreven meditation. Og der kan man sådan viljemæssigt og rent teknisk gentage og gentage kærlige tanker. Og hvis man får træning og bliver ved med at gentage teknisk set kærlige tanker, så får man faktisk også åbnet for intuitionen. Men det er jo på en kunstig vej på, og derfor kan man godt få indslag af en intuitionsenergi. Men man skal jo ikke sætte stærk strøm på et svag strømsanlæg, og hvis man ikke virkelig er moden til det, så kan det være meget ødelæggende at få en meget højfrekvent intuitionsenergi ind i et svagt nervesystem, en svag bevidsthed. Så der kan det næsten ligesom brænde sammen, ligesom hvis man sætter højspænding på et lavspændingsanlæg. Så der kan altså komme kortslutninger i mentaliteten. Vi skal nu se på symbol 63, der handler om intuitionsenergiens indtrængen i intelligensområdet. Intelligensområdet, det er jo altså hjernen, og intuitionsenergien er jo knyttet til det kønslige. Vi skal også lige om nogle få symboler se, hvordan Martinus skitserer, at intuitionen kan trænge ind i intelligensen, og intelligensen kan trænge ind i intuitionen og skabe en slags forvirring. Her er der måske mere tale om en mental sygdom, end der taler om en fysisk sygdom. Og Martinus bruger betegnelsen seksuelle spekulationer. Altså det er intelligensen, når intelligensen blander sig med intuitionen. Fordi kønslivet, det seksuelle liv, det skal jo faktisk helst gå af sig selv. Det skal gå automatisk. Man skal ikke begynde at spekulere for meget over det. Og i alle fald i dyreriget og også hos de fleste mennesker, så går det jo automatisk og instinktivt. Så det kan være lidt farligt at komme ud i seksuelle spekulationer. Fordi så kommer man faktisk ud sådan i perverse spekulationer. Altså man kommer ud i en udøvelse af seksuelt liv, som er til skade for andre levende væsener, og man kan begynde at spekulere over, om man skal gøre det med børn, eller man skal have sex med dyr, eller man skal vise sig frem nøgen offentligt, eller man skal gøre det med lig, eller man kan få mange underlige spekulationer, fordi det normale kan ikke tilfredsstille en lidt mere. Og det er så det, altså Martinus vil vise her, det er ikke særlig godt, hvis man begynder at få sådan seksuelle spekulationer og perverse tankegange, man begynder at koncentrere sig og lægge sin bevidsthedsenergi ned på, hvordan man skal få sin seksuelle udløsning. I symbol 64 skal vi nu se, hvordan tyngdenergien trænger ind i intuitionsområdet. På det foregående symbol, så var det jo altså intelligensen, der trængte ind i intuitionsområdet. Men hvis tyngdenergien trænger ind i intuitionsområdet, så handler det jo også om, at man for at få sin seksuelle tilfredsstillelse tager til vold. Altså der er nogle mænd, de skal jo benytte sig af voldtægt for at få en seksuel udløsning, og nogle af dem bliver også sadister, og nogle elsker at blive pint, altså masochisme, og det begynder jo også ligefrem at kunne udarte sig til seksualmord, ikke sandt? Så der er altså tale om, at her kommer der for meget tyngde, for meget eksplosion. Der kommer altså vold ind i det seksuelle liv, som jo så altså jo så også er en afsporing. Og Martinus har jo så forklaret de her to ting med intelligensens indbrud i intuitionen og tyngdenergiens indbrud i intuitionen. Men det har han også forklaret mere systematisk i livets bog. Der viser han menneskets seksuelle udvikling, menneskets seksuelle poludvikling fra A til K-menneske. Og netop F-mennesket og G-mennesket, man kan sige, at F-mennesket, det svarer måske til de seksuelle fantasier, hvor intelligensen trænger ind i intuitionsområdet. Men med G-mennesker, der er der også virkelig tyngd energi, der er trængt ind i det intuitive område. Og det kan altså simpelthen udarte til sidst, så skal man kvæle, og man skal se dødsangst i sin partners øjne, og nogle gange skal man ligefrem dræbe for at få den spænding, der skal til for at få en seksuel udløsning. Og livets mening med seksualitet, det er, at det skal være til glæde og velsignelse. Så der med at komme ud i det modsatte. Martinus bruger ligefrem udtrykket, at disse G-mennesker, de er kommet ud i det yderste mørke. Men det kan man studere i detaljer i livets bog, bind 5, hvis man vil have mere at vide om det. Vi skal nu se på symbol nummer 65, atomkatastrofernes udslag i organismen. Og vi har jo set denne grundtegning før, hvor grundenergierne var for sin plads. Vi havde rene grundenergiområder. Men her ser vi så altså en organisme, som virkelig er syg. Hvis vi kigger på hjerte- og lungeområdet, det skulle jo være helt gult, så ser vi nu, at der er trængt tyngd energi. Så det giver hjerte- og lungesygdomme. Kigger vi så på fordøjelsesområdet, så ser vi nu, at der er trængt følelsesenergi ind i dette område. Og det giver så sygdom i mave og tarm og fordøjelsesområdet. Så ser vi også, at der er trængt noget grøn energi ind i muskelområdet, altså noget grønt ind i det røde.
Det vil altså sige, at det er intelligens energi, der er trængt ind i hud- og muskulaturen og har givet sygdomme. Og vi kan også se, at der er en eller anden orange farve, der er trængt ind i knogleområdet og har skabt en sygdom der. Nu siger Martinus, at det er jo meget overdrevet, fordi blot én enkelt af disse sygdomme var måske nok til, at mennesker ville dø af det. Men her har han altså tegnet mange forskellige kombinationer. Og også i relation til det foregående symbol, så ser vi så, at her har Martinus ladet intelligensenergien gå ind i intuitionsområdet nede ved kønsorganerne, og op ved hjernen har han ladet intuitionsenergien gå ind i intelligensområdet. Og så kan man spørge, hvad er forskellen? Jamen altså, hvis man ligefrem kan få kønslige misdannelser, man kan jo også have seksuelle spekulationer og perversioner over flere liv, ikke sandt? Hvis det kommer dertil, at man bliver født med misdannede kønsorganer, så er det jo intelligensenergien, som er trængt ind til kønsorganernes område. Men man kan sige, at hvis det er mere sådan en sjælelig forvirring, ikke sandt, så er det jo ligesom intelligensen eller hjernen, der står for intellektualiteten. Så på en eller anden måde en slags sjælelig forvirring kan jo være fremkaldet af, at intuitionsenergien er trængt ind i intelligensområdet. Så det her, det er jo også de mest almindelige kombinationer, som Martinus har vist på dette symbol. Symbol nummer 66. Og det er mennesket i det fuldkomne tankeklima. Man siger også nogle gange en sund sjæl i en sund krop. Og her ser vi så de 6 grundenergiområder, og alle områderne har lige præcis den farve, de skal have. Det er jo altså den højeste sundhed, man kan have. Og det er altså, at årsagen til al sygdom er tankefejl. Og her er der ingen sygdom, grundenergien er holdt på plads, og det betyder så altså, at man tænker på den helt rigtige måde. Et andet sted siger Martinus også, årsagen til al sygdom er mangel på kærlighed. Vi danner karma eller skæbne i vores relation til andre mennesker og til dyr og til vores mikrokosmos. Det er 3 meget store skæbneområder, og der er mange mennesker, som er meget kærlige mod andre mennesker. De er måske også kærlige mod dyrene, de er vegetar, men de er alligevel syge, trætte og elendige. Og det er så fordi, de har overset dette med kærlighed til mikrokosmos. Man skal være kærlig over for mikroverdenen. Så Martinus har udvidet næste begrebet meget. Hvem er min næste? Ja, jeg skal elske mine medmennesker, der er menneskerettigheder. Men Martinus udvider det til, ja, men vi skal også elske dyrene. Vi skal også elske vores organer og vores celler og vores molekyler. Og det er så netop der, man kan sige, at hvis man overtræder næstekærlighedsloven, så gør man det også, når man ikke behandler sit mikrokosmos ordentligt. Og det vi har været igennem nu, det er, hvordan man ved tankefejl kan mishandle sin mikroverden. Og i de følgende symboler skal vi mere komme ind på, hvordan man kan mishandle sin mikroverden med forkert mad og med forkerte indtagelse af forkerte nydelsesmidler. Men jo en meget interessant ting ved det her symbol, det er jo, at her har Martinus indtegnet de 2 seksuelle poler. Vi ser altså den ordinære pol, den seksuelle pol, indtegnet over kønsorganerne. Og hos manden, så er det jo klart, at det er den maskuline pol, der er den seksuelle pol. Og hos kvinden er det den feminine pol, der er den seksuelle pol. Men så er der en ny pol under udvikling. Vi ser jo også i dag, at mænd bliver mere ligesom kvinder, og kvinder bliver ligesom mænd. Der bliver mindre og mindre forskel på mænd og kvinder. Mændene er ved at udvikle deres intellektuelle pol, deres modsatte pol, og den er altså karakteriseret ved at være tegnet ind der ved hjernen. Og kvinder, de er ved at udvikle deres maskuline pol. Det er deres sekundære pol. Og vi er altså på vej til at blive dobbeltpolede væsner. Men det interessante ved figuren er også, at der ligesom går nogle stråler, nogle flammer fra den seksuelle pol op imod hjernen. Og fra hjernen går der også ligesom nogle flammer nedad. Martinus taler i livets bog om nogle psykiske nervetråde. Det kan man blandt andet læse om i livets bog, bind 5, stykke 1935, stykke 1936, står der noget om, hvordan faktisk i vores udvikling mod dobbeltpolethed, at disse psykiske nervetråde, de er altså ved at vokse sammen, og de vil så ligesom mødes på halvvejen. Så det vil sige, at vi er på vej til at blive dobbeltpolede væsner. Og når disse psykiske nervetråde vokser sammen, så bliver man dagsbevidst i begge poler. Og det vil sige, så er manden ikke bare hjernebevidst eller dagsbevidst i sin maskuline pol, så bliver manden også dagsbevidst i sin feminine pol, og så er han faktisk ikke nogen mand længere, så han bliver til et dobbeltpolet væsen. Og det samme gælder også for kvinden. Hun er jo vant til at være dagsbevidst i sin feminine pol. Men når nervetrådene vokser sammen, så bliver hun også dagsbevidst i sin maskuline pol. Hvad vil det sige, at en kvinde er dagsbevidst i sin maskuline pol? Det vil sige, at hun seksuelt tiltrækkes af det feminine. Også hvis en mand er dagsbevidst
i sin modsatte pol, så har han seksuelle fornemmelser for det feminine. Og det synes man, det er jo helt forkert, at en mand har det. Jamen, han er heller ikke nogen mand længere. Han er blevet et dobbeltpolet væsen. Og det er måske den største overraskelse i hele Martinus' værk, i hele hans kosmologi. Det er det, at der skal opstå et tredje køn. Der har været mænd og kvinder. Der er mænd og kvinder. Men der skal ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Der skal opstå et tredje køn, et nyt køn. Og det bliver altså det dobbeltpolede køn. Og personligt så var Martinus jo altså også dobbeltpolet. Han havde en fuldstændig dobbeltpolet bevidsthed. Mange er også inde på, om Gud er en han eller hun. Men der garanterer Martinus, at Gud er et dobbeltpolet væsen. Af hverken han eller hun. Der kommer nu en serie symboler over vores fordøjelse. Og det første afdeling har jo handlet om, hvordan man behandler sin mikroverden med rigtige tanker og med forkerte tanker. Men vi kan jo også indtage forkert føde, og vi kan indtage forkerte nydelsesmidler. Her på symbol 67 ser vi den ideelle fødes vibrationer. Og Martinus taler om, altså, at der findes tre forskellige slags livsenheder på de fysiske plan. Der findes mineralske livsenheder, der findes vegetabilske livsenheder og animalske. Vi kan jo ikke leve af grus og småsten, vi kan jo ikke leve af mineraler. Så vi skal jo altså have organisk føde. Og den kan vi få enten ved at spise vegetabilske livsenheder eller animalske livsenheder. Og der anbefaler Martinus for det højt udviklede nutidsmenneske, at man spiser vegetabilsk føde. Og det har to årsager, at Martinus anbefaler den vegetariske føde. Hvis man spiser kød, så er man med til at slå dyr ihjel. Og det er en stor lidelse for dyrene. Der bringer man jo ikke glæde og velsignelse over andre levende væsener. Der skader man andre levende væsener. Og det har også den skæbnemæssige konsekvens, at man kan blive udsat for ulykker. Dyrene oplever det, der bliver slagtet, som en ulykke, og derfor er man ikke selv beskyttet mod ulykker. Det kan være ulykker i trafikken med fly, med trafik og forskellige ting. Man kan kort sige, hvis man ønsker beskyttelse mod ulykker, så må man blive vegetar. Men udover at man dræber dyrene, så skal man også dræbe dyrenes organer, man skal dræbe dyrenes celler. Og Martinus siger, at i kødet er der nogle A-livsenheder, altså nogle mikrokosmiske dyr, animalske væsener. De skal dræbes, for at indholdet i cellen eller kan blive frigjort, til vi kan optage det. Så det vil sige, at man dræber ikke blot dyret, man dræber også dyrs organer og celler og en lang række molekyler. Så det er en stor drabsproces. Og det ser vi så på det nederste trin, det orange trin. Derimod er det en mindre grad af drab at spise vegetabilsk føde. Når vi ikke kan leve af det mineralske, så er vi nødt til at spise det vegetabilske. Og planterne har jo ikke noget nervesystem, de har ikke nogen hjerne. De oplever ikke en dagsbevidst smerte og lidelse. De kan ane et behag eller et ubehag, men det er altså et mindre onde at spise rod, stænger, blade. Men på et endnu højere trin, så behøver man ikke at dræbe ret meget, for i planteri kan man jo også gå over til at spise frugtkødet. Man kan spise kerner og frø og nødder osv. Og ved korn, jamen, så er planten jo allerede visnet, og kartofler planten er visnet, så kan man jo ligesom spise den frugt, der er afsat til den næste generation. Og Martinus taler så altså om, at det rene frugtkød er den ideelle føde, fordi det repræsenterer den minimale grad af drab, ikke sandt? Men det gælder om at spise den føde, der svarer til ens udviklingstrin. Og vi ser tre store zigzaglinjer. Den nederste zigzaglinje, det svarer altså til, at man spiser animalsk føde. Og den mellemste zigzaglinje, det svarer til, at man spiser vegetabilsk føde. Og den allerøverste, det viser det rene frugtkød, den ideelle føde. Men imellem det rene frugtkød og den vegetabilske føde, er der en anden zigzaglinje. Og den repræsenterer menneskets egen bølgelængde, menneskets egen frekvens. Og det vil så sige, at det sundeste for mennesket, det er at få en føde, som ligger midt imellem. Det vil altså sige en blandingskost af grøntsager og af frugtkød. Det er den ideelle føde for mennesker. Det gælder om at spise i overensstemmelse med sin udviklingstrin. Man må sige, at kød det er sund mad for løver og tiger, for de har den kraft, der skal til at nedbryde det. Og Martinus mener faktisk, at ud over at kødspisningen har en alvorlig skæbnemæssig konsekvens i form af ulykker, så er det heller ikke godt for sundheden. Og Martinus mener ligefrem, at mange sygdomme i mave- og tarmeområdet skyldes, at det er et for stort arbejde for den menneskelige organisme at nedbryde den animalske føde. Så skal jeg sige, her ser vi så et symbol, hvor der er en orange farve forneden. Det er jo det her med at dræbe dyrene og nedbryde det dyriske. Og den gule farve svarer jo mere til det rigtige menneskerige, hvor man går over til at spise
den ideelle føde. Men dette symbol har været forklaret grundigere i bogen Den ideelle føde, og der hedder de jo altså Den ideelle fødes vibrationer. Så der vil jeg henvise her til, at man kan gå ind og læse en lidt mere detaljeret forklaring i bogen Den ideelle føde. Så vil jeg gå over til symbol nummer 68, der handler om fordøjelse, mavesyre og kosten. Og vi ser altså en kileformet en figur i midten, og det symboliserer altså vores mavesyre. Det er den kraft, vi skal præstere for at nedbryde maden. Og så øverst oppe, der ser vi fire forskellige livsenheder. Vi ser altså en trekant med en violet ring omkring, og så ser vi de forskellige grundenergifarver. Figuren længst til venstre med den blå farve, det symboliserer kannibalisme. Det er altså en menneskelivsenhed. Den næste figur, hvor den grønne er den yderste, det symboliserer altså en kødlivsenhed, hvor man spiser pattedyr eller fugle. Og den tredje, hvor den gule ring er yderst, det symboliserer fiskekød. Så det er altså tale om, at man kan spise menneskekød, dyrekød og fiskekød. Og så længst til højre har vi måske en svag orange ring, og ellers er der jo den røde ring, og det symboliserer jo så altså den vegetariske kost. Nogle gange siger Martins vegetarisk kost, og nogle gange så mener han altså så at sige det rene frugtkød. Men det, der er fælles for de fire figurer over stregen, det er, at de alle sammen har en trekant, så det er det violette område, og så har de en rød ring omkring. Det er så altså de enheder, livsenheder, som findes i kosten. Men går vi så ned på bundlinjen, så ser vi alle sammen den violette ring, som jo er væsenets så at sige overbevidsthed, og så er der den røde ring. Og det er det, Martinus kalder B-livsenheder. Det der over stregen, det er A-livsenheder, der skal dræbes, for at man kan komme ind til indholdet af B-livsenheder. Og en B-livsenhed er defineret ved, at det er små enheder, som kan direkte optages over tarmvæggen, ikke sandt? Og vi ser så, altså hvis man er kannibal, så skal man have en meget stærk mavesyre. Så efterhånden, som vi går fra venstre mod højre, så ser vi så altså, at mavesyren tager af. Og der findes også en figur ude ved randen, som symboliserer kogningen. Kogningen har man nu måske ikke som rovdyr, men så efterhånden, som man bliver kulturmenneske, så begynder man at koge maden. Og det aflaster så den kraft, der skal til for at fordøje maden. Men så bliver vores fordøjelsesevne jo yderligere svækket. Men lidt længere frem, så kommer man til at leve af den sundeste naturkost, altså nødder og kerner, som ikke kræver nogen særlig fordøjelse, og endnu længere frem kommer man til at leve ved frugtkødet. Der bliver det næsten ingen fordøjelse, det bliver næsten bare sådan en opløsningsproces, hvor man mere eller mindre kan optage den rigtige føde. Og den føde, den rigtige føde, det er jo B-livsenhederne, som er tegnet med den røde ring yderst, ikke? Men de andre, som har en anden farve, altså hvis nu det er altså orange, gul, grøn eller blå, så viser det altså, at det er livsenheder, som skal dræbes, for at B-livsenheder indeni kan frigives. Symbol nummer 69 handler om den animalske fordøjelse. Og her ser vi så altså nogle A-livsenheder, der kommer ned i fordøjelsessystemet. Og Martinus bruger ikke det udtryk, men man kan godt forestille sig, at det er nogle animalske celler, eller det er nogle organeller eller polymolekyler i et animalsk væsen, ikke sandt? Disse celler eller organeller, de skal jo så nedbrydes, for at man kan komme ind til indholdet af maden, ikke sandt? Og der kommer jo så en stærk mavesyre og fordøjelsesenzymer. Og det er i virkeligheden en vældig drabsproces, så nu ser vi så disse meget drabelige figurer. Det er fordi, der skal meget tyngd energi til at dræbe disse livsenheder. Så på den måde, så bliver maven og fordøjelseskanalen jo faktisk en drabszone. Martinus siger lige frem, det er jo organismens helvede, eller organismens drabszone. Så vi er altså nødt til at dræbe enheder i maden for at få vores fordøjelse. Og man kunne altså kort kalde det her symbol for kødspisermaven. Det ser meget dramatisk ud med de store og kraftige eksplosioner. Symbol nummer 70, det viser den vegetariske fordøjelse, og det er jo helt anderledes smukt og dejligt symbol end det foregående symbol, ikke sandt? Fordi her ser vi så et menneske, som ernærer sig ved B-livsenheder, den ideelle føde, og der ser vi så, at de livsenheder, som kommer ind i fordøjelseskanalen, de skal ikke dræbes, de skal ikke nedbrydes. Vi ser jo blandt andet de her røde livsenheder, de går ned i fordøjelsessystemet, men vi ser også, at de optages i organismen i ganske uforandret form. Der er ikke noget drab i denne proces, og det siger Martinus, det er jo også genialt, fordi der skal jo helst ikke være noget drab
en drabszone. Hvis man har et fuldkommen kærligt menneske, så kan det jo ikke gå rundt med sådan en drabsanstalt, sådan en slagterianstalt i maven. Så det er jo også meget genialt, at naturen har lavet det sådan. Den ideelle føde frugtkød, det bliver næsten bare tale om en opløsningsproces, knap nok en fordøjelse, så man kan optage tingene ganske direkte. Personligt synes jeg selv, det er et meget smukt symbol, som netop viser det der dejlige ved den vegetariske fordøjelse, at der ikke er denne voldsomme drabsproces. B-livsenhederne, det er den virkelige ernæring i maden, kan optages næsten direkte. Martinus omtaler også B-livsenhederne som en åndelig kraftbølge bag ved selve maden. Så det er ikke bare det, at vi skal have nogle bestemte mineraler og grundstoffer, men det er også det, at bag disse fødeemner findes der en åndelig kraftbølge, og i virkeligheden er det det, der er den egentlige næring bag ved det, vi spiser. Og det er jo også det, der giver os vores livskraft. Vi skal nu se fem symboler, som omhandler menneskets talentkerneødelæggelser. Vi har jo nogle talentkerner i overbevidstheden. Og det er jo ting, som er optrænet i løbet af hele den biologiske evolution. Og symbol 71 og symbol 72 hænger lidt sammen. Der har vi altså skæbneelement og talentkerner under diskarnation, og nummer 72, det er skæbneelement og talentkerner under inkarnation, så det er ikke så stor forskel. Men altså på symbol 71 ser vi en violet skive med et stort hul i midten, og så en lang række små huller ude ved randen. Dette symbol genkender vi jo også fra symbol nummer 9, fra hovedsymbolet, hvor det jo altså er overbevidstheden. Det er altså sådan, at vi træner nogle talenter op i de forskellige liv, og de går ikke tabt, blot fordi den fysiske krop går under, fordi talentkernerne de bliver opbevaret i vores evighedslegeme, og derfor kan vi overføre vores erfaringer fra liv til liv. Og vi ser så altså her et orange bånd, og deri ligger der nogle ringe med forskellige farver. Det symboliserer altså forskellige talentkerner, og den orange ring skal symbolisere, at det er talentkerner for organskabelse. Vi har udviklet et talent igennem den biologiske udvikling for at skabe forskellige organer. Altså skabe organer i den fysiske organisme. Men her er der ingen pile, der viser en vekselvirkning som på det kommende symbol. Her ligger talentkernerne i dvale, i hvile. De er altså næsten er sammenlignet som helt tørre frø om vinteren i et tørt blomsterfrø, som ligger om vinteren. Der er der al den information, der skal til for at få ny organisme til at vokse frem. Men de ligger fuldstændig inaktive. Der sker ingenting. Det vil altså sige, her ser vi talentkernerne i en inaktiv form under diskarnationen. Og når vi nu går frem til symbol nummer 72, så ser vi den samme figur, men nu der taler om skæbneelement og talentkerner under inkarnationen. Og nu ser vi så altså nogle pile ude ved randen, og det er at tale om en vekselvirkning. Og det betyder jo blandt andet, at når pilen går udad, så er det altså sådan, at når man har en viden, en talentkerne for organskabelse, så er man i stand til efter undfangelsen under fosteropbygning at skabe nogle organer. Men der er også en anden virkning den anden vej. Hvis vi under livet ødelægger nogle fysiske organer, så svækker det talentet for skabelse af det pågældende organ. På symbol 73 ser vi den defekte organisme. På det tidligere symbol så vi et orange bånd, der lå i evighedselementet. Det var jo altså talentkernerne for organskabelse, der ligger i overbevidstheden. Nu ser vi så en meget bredt orange bånd, og det symboliserer den fysiske organisme. Og de forskellige ringe, de viser så de forskellige organer, og de har forskellige udviklingsgrad. Men så ser vi noget dramatisk her på symbolet. Det er nogle brune skyer ind over visse organer. Og det betyder, at dette menneske har ødelagt nogle af sine organer ved nogle såkaldte, kan man sige, livsstils sønder. I dag taler man jo om fem store livsstilssønder, og det drejer sig om, at en livsstil, det er, at man drikker alkohol, man ryger tobak, man spiser fed mad, man spiser meget sukker eller sødt mad, og man motionerer ikke. Så allerede i det her liv, hvis man forsynder sig på dette område, er der meget stor risiko for, at man allerede i dette liv får hjert- og karsygdomme, og at man får diabetes 2, altså en sukkersyge, ikke sandt.
Men Martinus siger jo altså, at man kan overføre livsstilssynder i tidligere liv, kan bevirke, at man bliver født med en sygdom i dette liv. Og Martinus peger meget på, hvordan man kan ødelægge lungerne ved tobaksrygning. Hvis man bliver storryger og eventuelt ryger flere liv efter hinanden, så ødelægger man det fysiske organ, lungerne, ikke sandt? Og det er jo det, disse brune skyer symboliserer. Hvis man drikker utrolig meget alkohol, så kan man også ødelægge sit nervesystem, man kan ødelægge sin hjerne. Man kan også spise forskellige former for medicin og usunde stoffer. Man kan også godt tage narkotiske stoffer og psykedeliske stoffer, og de er også med til at ødelægge nogle af de spæde celler, der er modtagelige for intuition. Hvis man ser på symbolet, så er det især de grønne talentkerner og de blå talentkerner, som bliver ødelagt. Og det er faktisk de højere menneskelige egenskaber. Det vil sige, at vores intelligensevne og vores spæde intuitionsevne kan især ødelægges af tobak, alkohol, hash og narkotiske stoffer. Martinus, vi har jo reptilhjernen og nogle meget dybe egenskaber langt nede i dyreriet. De er mere robuste. Det er jo klart, at det, man ødelægger første omgang, det er jo det nye og det spæde. Og derfor... Han skriver det ikke direkte i symbolforklaringen, men det er lidt påfaldende, at der er så meget grønt og blåt i de områder, der bliver ødelagt. Altså, Martinus siger kort og godt, at vi har forskellige områder i hjernen, ikke sandt? Og der er nogle områder i hjernen, som endnu ikke er taget i brug, men der findes nogle områder i hjernen, som er forberedt for kosmisk bevidsthed. Og det er jo så disse områder, der er farvet med blåt. Og derfor mener Martinus, at det er meget skadeligt at indtage alkohol og narkotiske stoffer, fordi det skader de celler, som skal bære vores kosmiske bevidsthed. Nogen tror måske, det kan være en genvej at tage LSD og psykedeliske stoffer, en genvej til kosmisk bevidsthed, men det vil senere vise sig at blive en omvej, fordi at det kan disse spæde celler slet ikke tåle, de vil altså blive ødelagt ved denne behandling. Men altså, man kan også spise for meget, man kan spise for lidt, der findes mange spiseforstyrrelser, man kan spise ensidig mad, man kan spise forkert mad. Så der findes altså forskellige måder at ødelægge de fysiske organer på ved forkert indtagelse af næringsmidler og nydelsesmidler. Og de tre symboler, vi har nu set, dem lægger vi så oven på hinanden. Martinus har jo også tegnet hovedsymbolet nummer 11, men før han gjorde det, havde han jo også X1, X2, X3, så lægger han de tre symboler oven på hinanden. Og i princippet er det så det samme, der sker ved det kommende symbol. Og symbol 74, den hedder den defekte organisme og skæbne elementet. Og her ser vi så, at ved at væsenet ødelægger sine fysiske organer, så ødelægger det samtidig sine organer, altså sine talentkerner for organskabelse. Den yderste orange ring, det er den fysiske krop med de ødelagte fysiske organer, og den inderste orange ring, det er ringen med talentkernerne for organskabelse, som er ødelagt i overbevidstheden. Og det går jo ligesom begge veje. Det vil jo så sige, at hvis man starter med i et liv at ødelægge de fysiske organer, så ødelægger man talentkernerne. Og når man så skal inkarnere med ødelagte talentkerner, så tiltrækkes man jo til arvemateriale, som er defekt. Man taler jo også om, at man kan have genetiske fejl, man kan have kromosomfejl, ikke sandt? Det mest drabelige, det er jo nok at blive født med Down-syndrom, altså man bliver født som handicappet, som multihandicappet, altså i gamle dage sagde man også meget åndssvag, altså som mongolbarn, ikke? Og der kan man ligefrem i mikroskop se, at der er kromosomfejl. Men det er ikke de fysiske kromosomfejl, som er den virkelige årsag. Den virkelige årsag er, at man har ødelagt talentkernerne, og har man defekte talentkerner, så tiltrækker man defekt arvemateriale. Selvfølgelig kan man godt på et vist niveau sige, at det er de genetiske fejl, som er årsag til sygdommen, men den har en endnu dybere sygdom, og det er altså misbrug i endnu tidligere liv. Og Martinus har også skrevet en artikel, som hedder Åndeligt selvmord, hvor han behandler det meget detaljeret. Den blev publiceret i Kosmos nummer 2 år 2000, og der skriver Martinus altså om åndeligt selvmord. Man kan ødelægge den fysiske krop med en revolverkugle. Der tager det bare nogle få sekunder. På en måde den fysiske organisme er meget skrøbelig. Den kan ødelægges på sekunder. Men de åndelige legemer og talentkerner, de er svære at ødelægge. Det kan tage mange liv at ødelægge disse talentkerner, disse åndelige strukturer. Han skitserer ligefrem, at man kan være alkoholiker. Ikke bare 1, 2, men ligefrem op til 3-4 liv efter hinanden.
Og så ødelægger man totalt sin hjerne og bliver så altså født med en defekt hjerne, som man kan blive med, som mongolbarn. Det er en meget lidelsesfuld proces at ødelægge sig selv, og så må man så også kæmpe sig tilbage til normalitet. Hvis man får en sygdom, hvordan bliver man så normal igen? Hvordan bliver man rask? Jamen der siger Martinus, at naturen er så fantastisk. Hvis bare man lever normalt, så kommer man tilbage til normalitet. Vejen tilbage til normalitet er at leve normalt. Og vi skal nu se på symbol 75, menneskets talentkerneødelæggelse. Det udtrykker omtrent det samme som det tidligere symbol. Men det nye ved dette symbol 75, det er, at jeget, det evige jeg, er indtegnet på symbolet. Og de åndelige legemer er også indtegnet på symbolet. Martinus har ikke givet en direkte symbolforklaring, men han har skrevet ca. 15 siders forklaring som indledning til symbolet. Og i denne indledende tekst bruger han meget den sorte begrebet den sorte ild. Og det er den ild, som brænder i narkomanernes indre, som brænder i alkoholikernes indre. Man har en last, og man kan ikke slukke denne ild. Og man har altså næsten ingen udvej andet end at fortsætte indtil man har ødelagt sig selv. Og vi ser så, at da denne sorte ild, den brænder og ødelægger de åndelige legemer. Og der vil jeg igen gerne henvise til en artikel i Kosmos, Åndeligt selvmord nummer 2 år 2000. Der taler Martinus om, hvordan man kan ødelægge de åndelige legemer. Og her ser vi så også lige frem, hvordan de åndelige legemer bliver brændt op. Men kigger man på farverne, så ser man igen, at det er ikke den røde, at det ikke er en stenenergi, der bliver ødelagt. Det går især ud over følelsen, altså den højere menneskelige følelse, og det går ud over intelligensenergien, og det går ud over intuitionsenergien. Så det er særligt de højere menneskelige energier, som bliver ødelagt ved denne ild. Og så ser man jo så ligesom i dobbeltformat, ligesom vi før så, at der var brune skyer over organerne, når de var ødelagt, og der var brune skyer over talentkernen, når de var ødelagt, så ser man så her selve ødelæggelsen, hvordan den sorte ild, når den brænder i den yderste ring, så ødelægger den organerne, og der hvor den brænder i den inderste ring, der ødelægger den de åndelige strukturer, den ødelægger de åndelige legemer og talentkernerne for skabelse af organer. Så selvom der er sådan manglende beskrivelse af detaljerne på dette symbol, så kan man alligevel forstå det, også ved at læse forklaringen til det foregående symbol, for det er så parallelt brune skyer inderst og yderst, og den sorte ild inderst og yderst, så det er altså helt parallelt.